Velkommen til præsentationen af vores Ergo Multistol. Dette er en balancestol, som er lavet på en bund med lidt hældning på, sådan så den hele tiden vil finde toppunktet. Den er lavet med en ergotopskive, det vil sige den øverste del er bevægelig. Vi har vores højde justerbar her. Vi trækker op for at komme ned, løfter lidt og op igen. Den vil hele tiden finde den rigtige position til, hvis man ønsker at sidde på en balancestol. Så er dette et 100% oplagt valg, da den hele tiden vil positionere sig med sædet i den rigtige retning og bunden, så vil du sidde ergonomisk korrekt og træne dit bækken og lænd og få noget bevægelse, noget aktiv sædestilling i løbet af dagen.